Hej, og velkommen til kanalen. Vi ved ikke helt, hvad kanalen hedder, fordi vi fik lyst til at lave en kanal, og vi har endnu ikke lavet et navn. Vi optager bare en video. Og det er Minecraft. Jeg skal lige tænke på timer. Ja, hvad man ikke kalde det. Lad være med at slå mig, Mads. Ham der, han hedder Mads. Og jeg hedder Professionelle. Vi starter over i det her, Mads. Tror jeg. Jeg håber, vi finder en hest. Det er 1,6 på mig. Jeg må lige sørge for, at jeg ikke kan gøre det fuld skærm, men det gider mit færds åbenbart ikke være med til. Det kan ikke lide mig. Mester for sin kroppen. Anders, og du kan ikke finde en hest. Det ved jeg ikke, Mads. Hvad sker lige for, at når nu jeg hugger træ, så hugger jeg altid den øverste blok også. Altså, det der lige der er i toppen. Det kan du følge med i, hvad du hakker. Sikkert. Nu kan I så se ned i bunden. Alle de spil, som jeg typisk spiller. Han spiller nu. Fætter, han kan åbenbart ikke lide. Jeg kan se en gris. Så slå mig ihjel. Gris. Mads, hvorfor slår du dig selv? Jeg har ikke slået nogen. Du slår sgu da en gris. Jeg har ikke slået nogen gris. Det har sgu da ikke gjort. Nej. Slå det godt, Mads. Det var med lyd. Okay, rigtigt. Skal jeg dræbe den, Anders? Så har du selvfølgelig lavet det. Det er varmt, ja. Hey! En gris! Nej, jeg dræber grise. Jeg er en gris. Man kan altså ikke slå sig selv, at vi bommer eller sådan noget. Hold da kæft. Jeg synes ikke, at det er dejligt. Det vil jeg gerne se. Jeg dræber grise. Så det er ved det. Du skal ikke æde noget, det ikke er stegt. Det er heller ikke godt. Jeg har det på film. Nej, ej. Nå. Du har ikke set noget. Dun, dun, dun. Den gris. Ja. Jeg ved ikke, jeg er ikke gris. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Nu siger jeg mig ind på en af dem. Hvorfor? Jeg har ikke set den. Over 2. Jeg nakker den! 3 til en pigt. 3 til en økse. Og så skal vi bare have Kan du lide det her? 8 mere. 2, 5. Kan du lide det? Ja. Op ansigtet. Nej, det er korrekt. Lad være. Hvorfor har du gang i, Mads? Det var ikke mig. Pokémon var slain by Mads Sandau. Det med Sandau. Det er dig. Det ved vi slet ikke noget om, vel? Nå, nej. Han hedder ikke Mads Sandau. Han hedder... Jeg hedder Kurt Karlsen. Ja, netop. Og jeg hedder Bente. Eller Jeg kender en Bente. gammel dame, der hedder Bente. Du er en gammel dame. Det var nok, fordi jeg mødte dig. Du er gammel indeni. Nej. Du vil lige til ven af kylling. Så. Du Nu er nødt kan til... YouTubers bare ikke se, at jeg snaver med en kylling. Du har så lige fortalt det. Bare ikke se det. Det kan du godt lide, hva'? Hvis I finder en hest, så er det min.
Og nu dræber vi ikke hinanden mere, Mads. Der kommer zombier. Har du taget zombier til? Det tager jeg ikke. Ja, den er parat. Yeah, nu skal vi det. Hvor er du henne, Anders? Så lige har fundet noget kul. Den er jeg lige på første besøg. Jeg må lige undskylde, det er lidt mørkt, men det kan jeg ikke lige gøre noget ved. Men det gør den automatisk, mens den husker jo på det gamle nok. Det må du jo ikke sige til dem. Hvorfor er det altid, hvis nu jeg skal se ud over en kant eller noget, eller jeg bare lige skal, jeg gerne vil zoome lidt ind, så sætter jeg mit hoved helt hen til skærmen, som om det skulle virke. Men skal du ikke begynde at gøre et eller andet nyttigt? Begynd at brænde noget wood. Jeg ved ikke, hvad Okay. fordi jeg skal faktisk lave mig selv stolt. Hvordan? Jeg er stolt. Og I må gerne komme med tilbud til, hvad vi kan spille. Custom map. Eller dårl. Man kan ikke få eller custom. niche. Eller et eller andet. Eller slender, eller slender with the boots. Der er ingen våg. Det kan vi ikke gider. Det gider ikke til. Ej, vi Mads gider ikke betale om måneden. Jeg har ikke nogen. Nej, han er en fattig lille dreng. Jeg har faktisk 2 kroner i mit barn. Prøv at se, hvad jeg er blevet stolt af. Er det ikke pænt? Anders, du gifter med mig. Hold nu kæft, gå væk, din zombie. Du gifter med mig, Anders, jeg har en blomst. Kæft, du var heldig, du kunne se min skærm, mand. Ja. Og nej, vi sidder ikke ved siden af hinanden. Oh my god. Mads. Kom lys. Du har en pil i hovedet. Idiot. Zombie. Jeg dræbte. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg er kommet liv. Vil du gifte dig med mig, så? Der kommer mange zombier. Vil du gifte dig med mig? Hvad? Hey, gå væk. Anders, har du mødt mine nye venner? Jeg har intet til at håbe, Mads. Det synes ikke sjovt. Jeg vil have noget mad. Du har bare overleverne. Jeg har 2 tal håbe. Det. Okay. Det her det er verdens bedste start. Synes jeg ikke. Nej, det synes jeg heller ikke. Hvad laver du, Mads? Nå, du bygger du. Hvad fanden skulle du gå i den der retning? Jeg ved ikke, hvis jeg virkelig. Sådan nogle, som du altid laver. Nej, jeg gør ikke. Jeg synes, det er åndssvagt, når man ser sådan en video med, hvad noobs gør, hvad pros gør. Så når pros, de laver et hus, så er de bare lavet dig, men det er fucking grimt overhovedet ikke forret. Jeg kan ikke lide diamanthuse. Jo, jeg kan godt lide dem, fordi så kan jeg hugge dem, og så bruge diamanten til noget nyttigt. Jeg kan godt lide at finde diamanthus. Ja. Især hvis det ikke er grimet eller beskyttet af protection. Jeg ved det engang, det var Residence. Ja, det var meget sjovt. Men nu er der bare ingen største på Residence. Det er ret nederen. Westerns det var meget federe, fordi det var meget nemmere at bestemme, hvor meget du vil claim, eller hvor meget du vil beskytte. Løb, Mads løb. Det er så mange, der kommer. Shit, hvorfor lavede du ikke en svær til mig? Okay, Mads. Fuck dig, Marke. Hvorfor lavede du ikke en svær til mig? I tager. Det ved jeg sgu ikke. Hey, de fangede dig noget. Nope. Wow. Det kunne sgu komme op. Hej venner. Mine venner til nogle venner på besøg, er det okay, Anders? Nej. Der kommer en til dem til højre.
XP! Jeg fik XP, når jeg blev skadet. Fuck. Jeg er kun 60 år tilbage. Jeg dør. Ja, jeg død. Hvorfor er det Minecraft? Det bliver meget sværere nu, synes jeg. Eller også er det bare også lidt dårligt. Jeg er ikke dårlig. Jeg har ikke været død på dengang. Hey, det er bare med at tage mine ting med, ikke? Kommer der ikke biler for det. Det handler bare om... jeg dør! Jeg stod lige i John. XP! Hjælp, Anders! Jeg har kun et liv! Det her iron. Jeg lavede iron sort til dig. Gå væk! Det er ikke sjovt mere nu. Vi skulle have sat dit til, så kunne vi TP til, men det var meget nemmere. Jeg fik en seed! Vi fik en potato, kan jeg se. Vi er lucky. Jeg blev angrebet. Hvor er du den, Anders? Der er du. Au. Der er en af de der... Nej, det var det ikke. Fuck, der er mange zombier, de er endda ude i vandet. Jeg har et HP, der er en skeleton efter mig. Det er sjovt. Nej. Det er lige for mig. Ja. Nu har jeg et halvt liv, og den skeleton efter mig. Nej, jeg skulle til at grave ind i gulvet. Jeg fik lige natten. Ja, fuck this shit. Lad os komme her, jeg giver dig et æg i hovedet. Ikke gjort, Anna. Grib Mads! Au. Jeg ramte dig faktisk. Nej. Jeg kan bare gøre sådan, at vi kan dårligt se. Jeg kan se. Fordi du jo dig. Har den ikke været god? Nu må du dø alene. Jeg har gemt mig i det. Jeg har gemt mig i et hul lige der. Se. Er det nu? Spider! Mads, det bliver dag nu. Zombier! Det eneste vi har prøvet af det er en masse død og mistet nogle svær. Fik en potato. Nej, den har vi så mistet igen. Yep. Har du brugt mad? Hvad? Har du brugt mad? Ja. Det er ikke sjovt at dø mere. Nej. Det er faktisk hårdt at arbejde. Kun sådan noget andet. Okay, Mads, se dig fucking. Nu skal vi bygge det her hus færdigt, så vi kan overleve. Hvorfor hjælper du mig til at starte med? Hvis det der, det er jo bare for én gang, så må vores dør jo snart helt tiden, hvis vi får en egen dør. Seriøst, det er det. Der begynder at komme mange flere zombier. Det er ikke fedt, jeg synes, der kommer mange før. Ja, det er godt. Så tænker jeg nok, hvem kan ikke det? Og så tænker jeg, dem der ikke kan tåle kan det sidde. Jeg ved, vi havde meget mere mad. Hvor fuck er det sket med det? Jeg har 16 minutter. Du fandt potato igen. Yep. Og fandt også en carrot. Yep. Nej. Fuck, der er en spider efter mig. Det er svært at flytte. Ja, okay. Jeg har en træ. Jeg har en træ. Hvad er det for en? Væk. Her.
Plus 4 attack damage, Mads. Prøv at se, hvordan det bliver stående. Det er jo vist det afsnit. Yep. Jeg kommer til at savne dig, Reinhard.